Hallo. Så er du for alvor ankommet til det rigtige heste-event. Det bliver ikke mere heste-events-agtigt end det her. Jeg har hørt, der kommer 25.000 mennesker om dagen til det her, Jørgen. Det var meget. Ja. Det er vist Europas anden største sports-event-ting. Det er altså ikke sjovt længere. Nej, det er det altså bare ikke. Det er hængste kong i Herning nu. Så går alle hestepigerne amok. Se, så. Det kan muligt være. Det er fandme et stærkt billede. Den også ser sjov ud, så er kameraet der nok ikke. Nej, det er også et stærkt billede. Så ligner nu ligner normal menneske sådan. Hey. Du kan nok se, at der er mange mennesker herinde. Det kan man sige. Det er de her svenske ryttere, der giver mig en god undskyldning for at spare skoene væk på mine heste. For de går fandme Grand Prix uden sko. Okay. Du trækker en hest på fold for første gang her den anden af. Ja, det var store sager. Og det var kun ved at rende ham over sådan fem gange. Og begynder sådan en god smal sti. Altså din... Ja. Nå, sindssygt. Åh, nej. Hvad fanden er det her for nogle proletar-tribuner? Man sidder nærmest bare på gulvet. Fuldstændig. Kan du røgne? Ja, det er noget andet end den anden halv. Ja, det er helt ned på gulvet der, ja. Bare lige sidder og squatter. Ja. Du galopperer slet ikke i hjørnet. Du skal jo mene det. Den vej og så ud. Yes, you can. Jeg skal gå ned og få noget sushi. Det glider Søren, han glæder sig ja. Til. Skal du bare have noget naki og maki og laki og fandme noget. Rainbow fire shrimp. Dragon rolls. Jeg glæder mig simpelthen bare. Har du alt, hvad du havde håbet på, Søren? Og mere til. Og mere til. Er håbet egentlig blevet, hvad hedder sådan noget, drægtig? Og hun har fået tur? Ja. Ja. Jeg ved godt, hun har fået tur, men er der sket noget ved det? Nå, jeg ved faktisk ikke, om hun er gravid endnu. It's yet to be found out. Forhåbentlig er hun gravid med 17 mellem. Money. Nu står Thomas igen og vil have special treatment. Ja, det er typisk. Prøv at se der. Køen er derovre. Han sidder herovre, tror jeg, han kommer foran. Det er altid med ham. Han vil bare have special treatment. Jeg følger bare efter. Det er uanset, hvor lang tid han skal vente, så han bare have, så han bare have special treatment. Hold kæft, mand. Køkultur, Thomas. Nå, Julia. Ja. Og så spørger han lige om det er en forkerte kø, og han går ved. Ja, han ved udmærket godt, det er en forkerte kø. Du tager fucking fejl. Du tager fucking fejl. Det er fucking hver gang med dig.
kø. Det er ikke noget her. Det er ikke noget du gør i. Så er det den der 100 lap, jeg lige gav sammen med billetten. Okay. Lap sat ikke, hvor de er. Mener du det? Ja. Nej, nej, nej. Det er bare fucking ikke lige dig. Jeg tænkte også, what? Du kiggede også bare mærkeligt på mig. Dig, kast med pengene. Men kan vi ikke bare sige, at jeg kører efter jer? Er det jo. Jeg ved ikke, hvor det er. Så jeg kører til Dan, du kører til mig. Så. Okay. Kører vi ned til vores Airbnb. Har vi så bare det ene værelse, eller? God aften. Så hej. Får du nogle venner, eller hvad? Jeg synes, putt det er. Jeg sagde, at jeg var ovenpå. Ja, det er sgu da helt okay, det her. Det kan man da godt være bekendt. Har I valgt noget værelse, eller hvad? Hvad 300 kroner per mand. Jamen, jeg ved ikke, om vi har begge værelse. Jeg skriver lige til ham. Okay. Hej. Har I det andet værelse? Ja, vi har booket et værelse. Vi skal ligge og kramme derinde. Jamen, det er ligesom lige at kramme herovre. Nej, det er hyggeligt lidt. Den får lige et lille tryk, og så lille står den i tomgang, og så larmer den bare et halvt minut eller et helt minut. Tager vi min eller din? Ja. Ja. Så tager vi min. Nej. Er det ikke? Jeg har lige været på Fox & Hounds bare for at spille for hygge. Jeg har kun været derinde for bare at fyre noget basser.
Lige så fedt det er at køre rundt på ATV hjemme på sin gård, lige så tumpet er det at køre rundt ind i byen på sin ATV. Ja, der er mange ind i Aarhus, der gør det. Mange typer, der gør det ind i Aarhus. Ja, mange.